Fremskrivningsfaktoren, opgave 1. En kurs fremskrives fra 475 til 565. Bestem fremskrivningsfaktoren f. Når vi skal regne ud, hvad f bliver, så skal vi have fat i den her formel, hvor de siger, at fremskrivningsfaktoren er lige med vores slutbeløb divideret i vores startbeløb. 475 gange f skal gerne give 565. Så f, der siger vi, f er lige med vores slutbeløb divideret i vores startbeløb, og det er så lige med 75 del, og det er så lige med 1,19. Så vores fremskrivningsfaktor vil være 1,19, så det skulle gerne gøre sådan, at hvis vi sætter 1,19 ind i stedet for f, så vil det komme til at give 565. Opgave 2. Den følgende dag stiger kursen yderligere med 10%. Bestem fremskrivningsfaktoren f og bestem kursen på anden dagen. Så her skal vi have fat i en ny formel, der hedder 565 plus 565 gange 10%, og den kan også se sådan her ud, 0,10%, og det er den, vi skal bruge. Så 565, så man kan få kort, når dem her to de står, når dem her to er ens, så man kan sige sådan her, 565, for hvad skal vi have til, før det giver, hvad skal vi gange med 565, men for det giver 565, og det er så 1. Og her der får vi så at vide, at vi skal gange den anden 565 med 0,10, så derfor skal du sige 1 plus 0,10. Og det er så 565 gange 1,10, og det vil gerne give 621,5. Så når vores kurs siger med 10%, så skulle vores beløb gerne være på 621,5. Opgave 3. På tredje dagen falder kursen med 15%. Bestem fremskrivningsfaktoren f og bestem kursen på tredje dagen. Der skal vi have gang i den samme formel igen, men her der skal vi se, at kursen den skal falde. Så i stedet for et plus, så skal vi sætte et minus ind. Sådan at vi siger for eksempel 100% minus 15%, det er 85%, og det gør så derfor, at vi skal gange med 0,85%. Og det ser man også her. Så her skal vi sige 621,5 gange 0,85. Og det kommer så til, at der, når vores kurs er faldet med 15%, så kommer vi til at ende på 528,3. Opgave 4. Bestem fremskrivningen for kurven gældende fra første dag til tredje dag. Her skal vi have fat i den vi havde fat i starten, altså den form, vi havde fat i starten, hvor vi siger, og det her det er der, hvor vi starter vores startbeløb, og det her det er det, vi ender på til allersidst i vores udregninger. Og for at finde f, der har vi gang i, hvor vi skal sige slutbeløbet divideret i startbeløbet, og det er så lige med 1,11. Så derfor vil vores fremskrivningsfaktor være lige med 1,11. Så hvis vi sætter 1,11 ind her, der vil få det til at blive 520,3. Den gennemsnitlige rente går ud på, at man skal finde væksten firma A, B og C i gennemsnit, altså den procentvise gennemsnit. Det gør man ved at først og fremmest omregne alle procenterne til decimaltal. Vi har procenter, der hedder 3, 9, minus 20, 10, 17, minus 3 og 14 i den første opgave. Her kan man se, at man først regner ud, at man skal sige plus 1 plus 3%, og hvis man så laver 3% om til decimaltal, så hedder det 0,03. Så lægger man 1 plus 0,03 sammen, og så får man 1,03. Hvis nu, at vi får et minustal, som vi har i det her firma, altså et underskud, der bliver man nødt til at sige 1 plus, parentes minus 20%, parentes slut, så siger man 1 minus 1,20, fordi det er decimaltallet for 20%, og så kommer man på 0,80. Det har vi så gjort hele vejen hen med 1,03, 1,09, 0,80, 1,10, 1,17, 0,97 og 1,14. Alt det her, det sætter vi i 7. Altså roden af 7 er det her, alle de her tal, som jeg har listet op, minus med 1, og det giver så 0,0356 eller 3,5%. I opgave 2, der skal man lave gøre det samme med procenterne, som vi gjorde lige før. Så der har vi 5%, 6%, 7%, 3%, 2% og minus 4%. Og her skal vi finde ud af, hvad det 7. år er. Vi ved, at det samme, at det vil ende ud med det samme procent, altså 3,5.
Og så har vi fået udregnet via WordMath, at x det er, altså det 7. år, er 1,036. Og for at finde det i procent, så siger man 0,036, altså jeg har minuset med 1, og så rykker man kommaet 2 gange, og så får man procentet, og det er så 6,3%. I opgave 3, firma C, har man endnu en 6-årig periode, hvor man skal finde væksten igen på det 7. år. Vi ved stadig, at det samme, det er 3,5%, det vil ende ud med. Halløj, det er Thomas foran kamera. Jeg vil forklare jer opgave 4, A'eren. Det omhandler Rolf, som der sætter 50.000 kroner ind på en bankkonto med en årlig rente på 5%. Så står der så, hvor meget han har efter 10 år. Og der har han jo så det nette beløb ad 81.444 kroner, 73. Og det giver i hvert fald. Og det han får ud af renten, det er så 31.444,73. Og hvordan gør man så det? Man tager de 5.000 gange med 1,05, altså renten. Og det første år giver det så 250 kroner i rente. Dum hoved, jeg forstår det. Halløj, det er Thomas, der stadigvæk er foran i kameraet. Nu skal jeg forklare jer opgave 4, B'eren. Og det omhandler Ren, som sætter et unangivet beløb ind på en konto med en årlig rente på 3,25%. Dem har hun stående i 8 år og ender ud med at have 2300 kroner. Men hvordan gør hun så det? Hvordan regner vi det ud? Det gør vi ved at sige x gange 1 plus 0,025 opløftet i 8, og det giver så 1,29. Og det beløb tager så 2300 kroner og dividerer med 1,29, og det giver så de 1782 kroner, 94, som hun har sat ind for 8 år siden. Jeg håber, I forstod det. Procentvis ændring i forskellige tidsrum. Opgave 1. Hvad er den effektive månedlige rente, når den årlige rente er 2%? Som man kan se her, så ved vi allerede, hvad den årlige procents rente er, og den er nemlig 0,02, og det vi skal finde frem til er, hvad den månedlige rente er. Det gør man ved hjælp af den her formel, og når man har sat sine tal ind i formlen og udregnet et regnestykke, så finder man ud af, at den månedlige rente er på 0,165%. Opgave 2. Hvad er den effektive årlige rente, når den månedlige rente er 0,1%? PK står for den korte rente, og PM står for den lange rente. I det her tilfælde kender vi den korte rente, som er 0,1%. Nu vil vi så prøve at finde ud af, hvad den årlige rente er, og det gør man ved hjælp af den her formel. Så vi har sat tallene ind i den her formel, og det ender ud med, at den årlige rente er på 2,14%. Opgave 3. Hvis den kvartalmæssige rente er 3%, hvad er da den effektive månedlige rente og den effektive årlige rente? Først har vi startet med at regne den effektive månedlige rente ud, og det har vi gjort ved hjælp af den her formel. Hernede der har vi sat vores tal ind i formlen. Det vil sige, at vi ved, at vi har tre kvartaler, og så har vi en procent på 3%, så det vil sige, at det bliver 1,03, og så minuser vi det med 1, det vil sige, at vi ender ud med en procent på 0,99. Hernede der har vi så regnet den effektive årlige rente ud, og det har vi gjort ved hjælp af den her formel. Og lige så der har vi sat vores tal ind i formlen, og det har endt ud med, at den årlige rente ligger på 12,55%. Opgave 4. Hvad er den effektive daglige rente, hvis den årlige rente er 5%? Ved hjælp af den her formel har vi fundet ud af, hvad den effektive daglige rente er.
Vi har taget vores tal og sat dem ind i formlen. Vi har taget 365, da det er det antal dage, der er på et år. Og så har vi efter formlen sagt 1 plus 0,05, da vores procent ligger på 5. Det har så resulteret i, at vi har fået, at den daglige rente er på 0,013%.